Hej, Lundgrens advokater. Nu er det jeres tur. Og jeg står herinde på jeres adresse, jeres fornemme adresse, og så står jeg og beskylder jer for at være korrupte. Hvad er det, I vil gøre noget ved? Jeg påstår, at Jyske Bank har bestukket Lundgrens advokater til at ændre min sag imod Jyske Bank. Og det har Lundgrens advokater indvilget i og har taget imod returkommission fra Jyske Bank. En returkommission, der handlede om rådgivning af en handel til 600 millioner kroner. Og det kan ikke være småpenge, men et skud, det er nok, Lundgrens har fået omkring 20 millioner kroner i Jysk Bank for at rådgive Jysk Bank. Til gengæld har Lundgrens, som var min advokat først, så gået ind og ændret mine påstande imod Jysk Bank. De har slet ikke fremlagt noget af det, jeg har sagt. Altså, Jysk Bank har lavet bedrageri og dokumentfalsk. Det skulle Lundgrens fortælle eller forklare retten. Det har de ikke gjort. Jeg har også sagt, at bilag 1, som Jyske Bank holdt fast på i hele retssagen, det er falsk, det er aldrig indgået. Lundgrens fremlægger, at jeg har indgået det her bilag, og det er altså stik imod, hvad jeg siger som klient. Og Lundgren skjuler også for mig, hvad de fremlægger over for retten. Lundgren skjuler også, hvad modparten har fremlagt. Lundgrens, I skulle skamme jer. I har slet ikke ret til at være advokat. I burde simpelthen lukkes. Det er min mening.